Vi har et spørgsmål fra Krims, der spørger: jeg formår, at du printer alle nyheder på Subway in Wild. Hvordan gør du så, at så den første har en speciel style, nummer 2 har en anden, nummer 3 har den samme som nummer 1, osv. Du skal ikke skrive kode, men helst bare fortælle, hvordan man bruger funktionerne. Well, i det her tilfælde her har jeg faktisk brug for at lave det her på en computer, eller på, ja, optage det på computeren, fordi at jeg vil vise, hvordan at jeg sådan i bund og grund gør det i kode. Det du leder efter er det, der kaldes alternating rows, hvor du har, at hver række har hver sin style. Det kan laves med os i CSS, hvis du er rigtig hardcore, men lad os vise et hurtigt eksempel på, hvordan du gør det i PHP. Lad os gå ind i Dreamweaver, eller din favorite editor, og lad os bare lige hurtigt lave de her tags, og jeg bruger short tags, rend mig i røven. Så, det første og fremmest vil du have en counter. Jeg kalder den bare i. Vi siger bare den 0. Så laver vi en while, sådan like, så længe at i er under. Vi dropper den der while der. Vi laver sgu en for i stedet for. Så længe i er mindre end like 100, så skriver vi 100 ud. Og så skal den bare lave i++. Det burde være simpel stof for alle der. Det du vil gøre nu for at lave alternating rows ud af det her, det er at vi tager modulus af i til 2, og så tager vi og tjekker om det er 0. Det modulus er, nu skal jeg scrolle lige ned her, så i og så modulus til 2, om det er lige med 0. Så scroller vi bare sådan her. Jeg håber, det er forståeligt, det her. Det, den gør, er, at hver eneste gang, den laver en for, så går den jo en op på i'et. Og den gør den så op til 100. Men her tager den så i'et, og tager modulus 2 af det, og tjekker, om det er 0. Det modulus er at det er, du dividerer, at det er, den tager divisionen af det med det tal, og så tager den restproduktet. Det vil sige, i det her tilfælde dividerer vi i med 2, og tager det resterende tal, der er tilbage. Det vil sige, hvis nu for eksempel det var 4, og vi dividerer med 2, jamen, så er der jo ikke noget restprodukt, fordi 4 divideret med 2 er 0. Men hvis vi dividerer 5 med 2, så kunne det jo kun gå op i det 2 gange, det vil sige, at det ville trække 4 fra, så vil der 1 tilbage, og derfor vil det være nummer 1. Og dermed på den her måde vil det skifte, hver anden gang vil modulus blive 0, og hver anden gang vil modulus blive 1. Så jeg håber, det er forståeligt, og det er sådan, det er egentlig på grund af, at man kan gøre det. Der er mange andre måder, men det her er den nemmeste. Det må du selv eksperimentere med. Så læg mig en kommentar ned på med flere spørgsmål, send mig en besked på YouTube, eller læg mig et videosvar.